Ja, jeg var omkring 15 år, og jeg kunne jo godt lide at lave mad med mor. Gris, det er jo noget helt specielt i vores familie. Det er, at det er jo en luksus. Det var en luksusting at spise flæskesteg. Så det har jeg rigtig mange hukommelser med. Det bedste ved en flæskesteg, det er jo helt flæskestegen. Vi kan jo alle sammen godt lide det der flæskesvær, som er så sprøde og lidt saltet. Det er helt specielt, men det er da også utroligt vigtigt. Altså kød, når det er saftigt nok, så det smager så godt. Og den duft, der kommer op igennem hele huset, og ligesom møder dig den første ting, når du står op. Det er jo fantastisk. Så ved man godt, at der er jul. Det er da helt sikkert.